Velkommen til. I denne lille video, der skal jeg lige vise, hvordan man laver et billede logo på en plade, som man kan lægge på plasmaskærm. Det jeg sådan set starter med, det er at gå over til en firkant, rektangel, tryk, og jeg skriver 200 gange 200 verdensklasse. Og det jeg så skal nu, der skal jeg lige have lidt tykkelse på pladen. Og det gør jeg ind på 3D, hvor det ved jeg, I har styr på, fordi jeg vil nå til, så I har styr på det. 2 mm, enter. Så det jeg sådan set skal nu skal jeg til at tegne på det billede her, på den plade her, så jeg trykker på pladen, og på de grønne kryds, create new sketch, sådan der. Så går jeg over på image, og herinde har jeg sådan set hentet et billede, som jeg har lagt ind på skrivebordet. Inden for nettet, om I lægger det på skrivebord eller p-drevet, det må I sådan set selv bestemme. Og jeg har jo taget Mercedes-mærke, og det lægger jeg ud. Og så tager jeg ved godt, firkanten er lidt stor. Det billede bliver, men vi laver det om lige om lidt. Sådan. Så jeg kan godt se, at billedet er for stort. Jeg gør det lige lidt mindre, for jeg kan huske pladen, den jeg har lavet, den er 200 gange 200. Så jeg trykker her, og så skriver jeg, hvad jeg godt kunne tænke mig. Man laver den en lille smule mindre, fordi så kan den i hvert fald være inden for pladen. Sådan gør jeg 1,5. Sådan der. Så er den inde på pladen. Det ser meget godt ud. Så skal jeg til at starte, og der handler det om, at jeg får tegne enten med lines eller cirkler, altså på linjerne rundt her, hele vejen rundt. Og jeg starter sådan set bare med at lave en indercirkel. Finder nogenlunde midten der. Og der skal man bare ramme sådan cirka. Der. Jeg har faktisk lige snydt lidt. Jeg har lige lavet det lidt hurtigt. Det I lige skal være opmærksom på, det er, at de når at ramme hinanden, de her snore, eller linjerne. Fordi hvis de ikke gør det, så kan vi ikke fjerne det. Så kan vi ikke extrude på den. Så tager jeg den faktisk sådan her, det kan jeg bedst lide. Og så kan jeg lige kigge, det ser meget forlovende ud. Så går jeg over i 3D-model, extrude, og der tager vi den extrude, hvor den fjerner, den der lægger den på, og den med det lysrøde fjerner den, og så trykker på de felter, vi sådan set godt vil have fjerne væk, eller skåret fra. Og så trykker jeg der, så er der hul igennem pladen, så kan vi faktisk lave et lille Mercedes-mærke. Så der er jo ikke andet for bare at prøve, og så husk lige at gemme den. Så jeg vil lige gemme den her. Så lægger den bare ind som bil. Og det lægger jeg selvfølgelig ind på mit P-drev. Og nu er jeg tager lige P, jeg kan ikke læse åbenbart. P-drev. Og yes. Og så er det sådan set bare at køre på. God fornøjelse.